Hej, jeg hedder Christoffer, og jeg er konsulent på Teknologisk Institut. Og jeg fokuserer på at hjælpe danske virksomheder med at finde ud af, om industriel 3D-print er relevant for netop dem. Normalt, når man er ude og snakker med virksomheder, så møder man ofte spørgsmålet, der hedder, kan vi printe det her? Hvor svaret er, at ja, det kan man som regel godt. Vi kan printe det meste, men det er ikke sikkert, at vi burde printe det. Så derfor skal man måske mere tænke, kan det betale sig at printe det her specifikke emne? Og der er svaret lidt mere indviklet. Derfor har jeg været med til at udvikle et beslutningsværktøj, som vi kan bruge til at hjælpe danske virksomheder, det vil sige jer, til at finde primært metalemner, der er egnet til 3D-print, og derefter vurdere, hvor stort er det økonomiske potentiale for de enkelte emner. Beslutningsværktøjet består af 5 trin, hvor vi først finder ca. 30 emner ved at bruge nogle indledende søgekriterier, hvor vi kigger både på produkter og hjælpeværktøjer i jeres produktion. Dernæst evaluerer vi de fundne emner med et digitalt evalueringsværktøj, hvor vi så udvælger de emner med størst potentiale for jer. Så printer vi funktionelle prototyper af de udvalgte emner og tester dem op imod de eksisterende emners produktspecifikationer. Til sidst sørger vi for at verificere emnernes forretningspotentiale, så I har et solidt grundlag for at beslutte, om jeres virksomhed skal i gang med at arbejde med industriel 3D-print. Så hvis I har lyst til at undersøge jeres virksomhedspotentiale, så kommer jeg gerne forbi til et helt gratis og uforpligtende introduktionsmøde. Jeg glæder mig til at høre fra jer.